I undrede jer nok over, hvordan jeg endte her. Din skuffelse! Skal vi ikke lige køre en tur med Maseratien? Ej, den er fede. Det er lige meget. Ej, det er for dumt. Det er lige meget. Okay, en lille en. Ja, ja, en lille en. Fuck, du ramte til Norden, Nord. Lever? Ja, den lever. Skal vi dræbe den? Nej, det er du sød. Den lider. Det kan du ikke. Det bliver nødt til, den lider. Okay, jeg skal få den. Nej, det kan jeg ikke. Hvad fanden laver du, mand? Min bil er ødelagt. Det ser lidt sort ud, men efter denne episode har mit liv ændret sig. Du er intet værd, november.